Vi kommer til Bornholm, Martin og jeg, og vi skal altså løbe sidste års rute Hammertrail. Og sidst vi efterlod jer, der havde vi et problem med vand. Det har vi stadig, men nu hopper vi altså i løbetøjet og tager alt gearet på, og så fikser vi vandet bagefter. Så er vi ved at være klar. Jeg har i hvert fald fået fyldt væskevesten med alt. Planen er, fordi vi skal være i gang i lang tid, at det vigtigste er at være tør. Det er sværere at tage noget tørt tøj på, som er blevet vådt. Så regnjakken er på som det første. Det regner en lille smule derude. Og så har jeg taget min løbejakke med i tasken, som ligger i en pose. Og så har jeg ellers taget 3 lag på. Det er en lille smule for varmt. Det kommer det til at blive, det er helt sikker på. Så kan jeg tage det af. Heller det, end den anden vej rundt. Stod ude og pisfryse et eller andet sted og være drivende ud. Det gider jeg altså ikke. Nu har jeg jo taget kameraet med her, så jeg må nok også hellere bruge det. Problemet er bare, at de filmer ikke alt for godt, når der ikke er godt med lys udenfor. Og det kan man ikke lige sige, der er i dag. Faktisk fuldstændig det stik modsatte. Så er vi on the go-go, og planen bliver lidt, at de trapper, de er glatte. Vi vil bare lige kigge her, om der måske var en vandhane. Vi går lige herned og kigger, fordi det ligner, der er et toilet derovre. Og hvis der ikke er vand i enten vandhane eller toilettet hernede, så må vi løbe til, vi finder et hus. Det er over til højre, Martin. WC bad. Prøv bare lige for sjovt lige at tage håndtaget. Lad os lige krydse fingre. Ej! Perfekt. Hvad? Så. Man kan lige se, der er meget skole. Så bliver der bare rystet soft flasks. Ja, det gør det. Lad være med at have sådan en smil på læberne. Martin, jeg går ud og får GPS-signal. Lige ved at være der. Det tager åbenbart lidt længere tid herover, men vi er selvfølgelig heller ikke rigtig sådan stået udenfor. Hold op, hvor er det et skåret vejr. Altså 25 stive kilometer i det her vejr. Og jeg kan bare se, hvordan det regner. Og vådt, og glat, og koldt. Men det stopper os ikke. Humøret, det er stadig højt. Og det her, det er bare en anden udfordring. Nu får jeg testet min regnjakke. Det er fantastisk. Og jeg har også hætten homme, som jeg overvejede at vende kasketten om. Og så tage hætten på. Altså sådan her. Hvis det var, at jeg ikke ville have sådan regn i øjnene og have hætten på. Nu må lige se. Nu er kameraet så omme bagpå, men det gør ikke noget. Det sidder fast i et spinde. Jeg tror, jeg starter på den anden måde, selvom det er lidt irriterende, at hætten skal blive våd. Jeg ved det ikke endnu. Vi ser, hvad der sker. Så fik vi GPS og indlæst ruten, og det er altså den her rute, vi skal løbe i dag. Ja, i regnvejr. Er vi klar? Altså, hvad er det, jeg har sagt ja til? Eller, der er blevet sagt ja til på mine vegne? Du har sagt ja til at løbe lidt trail! Ja, det bliver fucking fedt. Sådan! Sådan, That's the spirit! Jeg skal fucking afsted. Nu har vi simpelthen ramt både modvinden og den første stykke trail. Ja, så kommer den første bakke også. Og den første bakke kommer også. Så det er dejligt. Vi kan se frem til en god frokost. Øj, Martin, der var meget, meget blødt. Vi forstod ikke helt, hvad den mente. Men der er vand, kig ned og sten. Hold nu op. Der er meget, meget glat. Men vi har fundet en lille trailsti, vi løber på nu, som forhåbentlig bliver den rigtige. Kig ned. Ups. Ej, jeg har også våde sko. Altså, prøv lige at se det her, vi løber i. Det er jo helt sindssygt. Der er kommet lige lidt rigeligt vand. Det går sgu da meget godt, det her. Ja, vi er 500 meter inde. 500 meter inde i turen. Og det er en lidt bedre sti, det her. Nu er det ikke den helt rigtige rute, vi løber her. Men ideen er også bare for at få en forståelse for terrænet. Og måske nogle af stykkerne går igen. Det vil sige, at jeg har mulighed nu for at genkende nogle af stederne. Hvor kan jeg give den gas her? Er det et oplagt stykke? Godt underlag. God, heldig vej. At det her, jeg kan hente lidt tid og bruge mine landevejsegenskaber til at give den gas og presse mig selv. Det kan jeg gøre her. Tag den lidt stille og roligt op ad opløbene. Og så gas ned ad nedløbene. Medmindre det er lige så dårligt vejr nu, som det er til Hammertrail, eller omvendt. Vi er lige løbet forbi sådan en lille oase hernede, eller hvad man skal kalde det. Det ser sgu meget hyggeligt ud, også fordi der er sådan noget klippe noget, ikke? Det er jo en juvel, for Martin han går. Så er det bare helt nede første. Er det hårdt? Ja, det er hårdt.
Det er så til gengæld meget rart, når man er kommet op på toppen, og det flader ud, og så lige efter, så begynder det at gå lidt nedad. Det er en sjov måde at løbe på, også fordi man lægger og bliver sådan lidt op i bakkerne, så kommer man op og skal ned, så sådan lidt, det er meget fedt det her. Og så kører den bare om og om igen. Det vi spåede skete, jeg har taget en lille smule for meget tøj på, heller den vej rundt. Lige nu er det også provokeret lidt af, at det ikke blæser, så smid lige regnjakken, og så tager jeg lige et lag af og propper den ned i min vandtætte pose. Fordi den regnjakke, jeg har på her, den holder også lidt på varmen. Det her det er faktisk lidt sjovt. Der er ikke en lyd andet end mig, der snakker. Ingen vind. Han snakker også meget. Han snakker også en del. Jeg håber, at der på dagen til Hammer Trail er markeret rute. Fordi prøv lige at se her. Martin og jeg var allerede ude på et sidespor. Jeg tror, vi skal mere ned til højre, Martin. Jo, dernede ved den der pæl. Der står en pæl lige dernede. Og det er meget dejligt at løbe i. Det er sådan en blødt mos. Så er vi back on track. Og det her det er også en god rute. Altså jeg vil sige, indtil videre, så har det jo primært været sådan okay steder, vi har løbet. Så er det bare at lade kroppen falde. Woohoo! Ej, hvor er det flot her. Men det vil ingen ende tage. Nu er det på anden gang på 2 kilometer, vi har løbet lidt forkert. Så jeg... Ja, den her gang. Der er jo stød i den der. Der er lige noget der, man. Vi skal ind og løbe på den mark. Og så skal vi, i stedet for den vej, så skal vi den vej. Stærkt. Ingen problemer. Lad os komme den vej. I kan se, der løber en lille sti. Det var egentlig den, vi skulle have løbet på. Men derhenne, der lå, kan I se, en masse tyre og køer. Og så skulle vi igennem det og løbe der. Men jeg er altså ikke et ko-menneske, tyre-menneske. Det er ikke mig. Altså tyre, køer, heste, får, geder. Det er bare ikke mig. Jeg synes bare, de ser så farlige ud, og de er meget utilregnelige. Den her tur, den handler også bare om hygge. Og igen, se ruten. Martin, hvad er det tid til nu? Det er tid til gel, så... Vi har løbet 3,4 km, nu ja. Er det geltid. Ja, så, det følger jo energiplanen fra Løbeakademiet til punkt og prikke. Sådan. Jamen, vi har gjort det igen. Vi gik og kiggede på udsigten. Vi skal af den sti der. Vi må blive lidt bedre til at holde øje. Ja. Og vi skal bare holde, jeg ved ikke, til højre, tænker jeg. Ups. Og de der grene, de er hårde, når de ruller. Ja, det er fint nok. God løbestrategi er også en ting. Vi er jo stadig op til venstre. Tror jeg. Så meget ikke op til venstre. Okay, lige ud. Jeg har fået zoomet lidt ind på mit kort, så nu burde det være muligt, og det er altså den der sti, vi skal løbe på. Men det er jo også, det er jo blevet en stor kæmpe mudderpøl det her jo. Men det er også meget sjovt, også fordi man behøver ikke at tænke på, om man bliver griset til. Ja, det ser altså også helt sygt ud. Husk ikke lande på halen! Woo! Gå derned af. Lugter hvidløg! Kæft, det ser godt ud, Martin. Nu skal vi bare venstre rundt. Højre, undskyld. Højre. My bad. Så turens første trapper. Hvis man vælger dem, vel at mærke, Martin. Din dovne las. Og så som vi snakker om, så skal vi derop og løbe bagefter, når vi kommer tilbage. Der kommer vi så hernede. Lige dernede, der er en sti hele vejen op og over deroppe af. Man skulle næsten tro, at det her det var taget ud af Jurassic World. Faktisk. Der er et eller andet. Altså, jeg sagde det med forbandelsen med regnjakken. Prøv lige at se her. Står der en ged på vejen? Men den går heldigvis. Hej, hold kæft, det er helt gedefestivitas det her jo. I har heldigvis ikke nogen horne. Så det er det, vi bare får. De er ikke så gale. Nej, de er okay. Hvad gør du her? Smukt! Du ligner faktisk lidt en ultraløber i det der. Det kan være, du skal med til Nice.
Jeg tror ikke, jeg har sagt det endnu på kanalen, men jeg går og pynser lidt, hvis Hammer Trail det går godt. Og så tilmelde mig et 100 km Ultra Trail løb i Nice for at samle UTMB sten, Running Stones. Bare fordi jeg har et lille mål om, at det kunne jeg godt tænke mig at løbe herinde for de næste par år. Hvis alt det spiller, og jeg synes, det er sjovt vel at mærke. Så nu ser vi lige med Hammer Trail. Det er første stop. Så kommer vi ud på sådan lidt en slette med en masse sten, og vi skal... Jeg vil jo sige, at vi skulle den vej, Martin. Derind. Lad os komme afsted. Damerne først. Så skal du da gå først, skal du? Jeg hopper afsted med dig, mand. Man har jo kun den sjov, man selv laver. Og det er bare Martin og jeg de næste 25 km. 1000 højdemeter, så vi skal drille hinanden lidt. Skal få en... Hvad siger du? Der er kun 20 tilbage. Nej, der er kun 20 tilbage. Prøv at se, hvor meget skævt vi har løbet. Okay. Vi skal ind til højre. Den vej, indtil vi fanger ruten igen. Ja, det er lidt glat. Nej, det er ikke helt optimalt at løbe i det her. Men det er også det, der gør det lidt sjovt. Så er det bare kroppen fremad. Og give den gas. Det er jo det fedeste ved trail, det er nedløbende. Vi er lige stoppet, og det er fordi nu har vi fået varmen, så jeg tager lige halsedissen lidt ned. Og Martin han smider regnjakken. Jeg smider jo en trøje, så jeg har egentlig kun, hvad skal man sige, en langærmet, en baselayer, og så min regnjakke her, som agerer som et lidt vindlag. Der er ingen vind, så det er helt fint, men Martin har altså tre lag på, så et lag skal smides. Ja. Jamen så har du et fint mærke på indenunder jo. Et Nike! Så er vi klar igen. Det er vi. Og vi har fået det carbo race. Ja, det var, jeg skulle tage en tår også. Skål. Nå, jeg kan godt se, at du lige fik lidt carbo race, hva'? Ja. Nu kom der sgu fart på. Det er noget af en udsigt. Og der kan I se, at vi er altså på Findens top. Det er det her. Her der er det altså også blevet en lille smule teknisk i at løbe her. Man skal i hvert fald lige... Ups! Man skal lige kigge. Hvor man sætter fussen. Jeg var lige før, jeg fik den der i hovedet. Nu er solen faktisk begyndt at kigge lidt frem. Der er stadig ingen vind. Altså, det er lige udover, at det har regnet sygt meget, så er det faktisk rigtig, rigtig lækkert. Ulempen ved det her regn er selvfølgelig også, at fra kilometer 2, der har jeg altså haft våde strømper på både højre og venstre fod, som er fuldstændig gennemblødt. Det er lidt irriterende, for jeg kan mærke, at jeg ligger og swurper lidt. Og det giver altså vabler, krymmet tær, eller hvad hedder det, rynket tær. De kan altså blive mega ømme at løbe på. Så skal jeg kun 25 km, men det er meget sjovt også at prøve de her vejrforhold også. Ja, vi løber en lille smule forkert. Vi skal ned af Stihammerhus, som er her. Ja, igen løber forkert. Hej, det er sådan, jeg ikke fik det på video. Altså, hvis vi skal falde, så vil jeg gerne have filmet det. Martin tog den lige på hælen. En meters penge. Der er næsten sådan et lille vandfald. Nu løber vi altså også på skrænten herhen. Kan vi se, der kommer en ret lang trappe. Og nej, vi skal lige ud. Den går så hele vejen ned til vandet. Yes, jeg er med. Som jeg også sagde til Martin her for ikke så lang tid siden. Jeg føler lidt, vi er taget på ferie. Og så løber altså. Også fordi vi var op tidligt. Man har pakket til det, og nu løber vi i sådan nogle absurde omgivelser, der bare ikke er, hvad man er vant til at se derhjemme. Man kan godt mærke, at kroppen den skrider sådan. Den vil gerne ud over kanten. Ja, det er lidt ubehageligt. Ja. Ja, men det er super ubehageligt. Vejen den skråner, så hver gang du træder, og det er vådt og glat, du vil gerne den vej, altså ud over skrænten. Det vil man jo helst ikke. Vi har lige måtte ty til lidt gang. Simpelthen glat her. Altså, glat og stejlt. Det er også her, kan I se. Der er trapper, så lige nu er det bare umuligt at løbe. Og Martin han har også vendt kasketten om nu. Ja. Så nu er vi klar til at give den gas. Det er vi. Jeg kan godt mærke, at jeg sveder en god del. Og så selvom jeg har carbo race, tager jeg altså en saltpille nu. Så jeg ikke løber tør. For det, og ikke kan binde væsken, så fiser det bare lige igennem, så kan det være
lige godt det hele. Så velbekomme. Måske lidt et plot twist. Men nu er vi altså på asfalt. Ja, det er godt og lækkert. Fødderne bliver, hvor de står. Ja. Ja. Jeg ved ikke, om det her er en del af... Jo, det må det være. For der står Golden Trail. Sidste år, ja. Det er lidt sjovt. Men det er helt rart. Fødderne er, hvor man planter dem på gulvet. Ja. På jorden. Og så skal man være let på fod og fødderne her. Ups. Fuck, den var også glat, den træstu. Altså her kan I også se, hvor meget vand der er kommet, ikke? Det er der, vi er på vej hen, og jeg har ikke tænkt mig at udtale det. Altså seriøst, det føles altså som at løbe i et årløb. Det gør det. Det er ret forkert, men det er den rigtige vej. Det er også lidt svært at løbe, så. Her kommer altså trailmasteren Jonas. Vi kan lige zoome lidt ind her. Prøv lige at se en udsigt her. Det er lækkert. Nu sidder vi lige, tager lige et billede. Drikker noget carb race. Får pulsen ned. Og nyder naturen. Det lyder meget godt, gør det ikke? Jo, det gør det. Hvad vil du sige? Ja, og som I kan se, så har vi jo fået 40 minutters eller mere videomateriale. Så vi har delt det op i tre parts. Og vi håber jo selvfølgelig, at I ser alle tre dele, så I ser alle de sjove ting, der er sket under hele vores tur. Så stay tuned, part 3 kommer i morgen. Ja, og part 3 er faktisk den sjoveste måske. Part 3 er måske den sjoveste. Der går det rigtig op og bakke Jonas for at grine flip, så det er godt roligt, glæder jeg til.